get Yo. Dragged. Ah. Oh, Mike!
Ja,
Yeah! Vi kan ikke få ja. Det er ikke så. Vi støtter det nemmere også. Ja, naturligt. Hvis det var ender støtter, så også skal. Ja, det er ikke det. Det er det også. Vi så også ikke må vi fire stod. Det Du er de begge to, ja. Mit og svar. Mit og svar. Er der noget andre? Jeg kan det, nu er jeg med. Svar begge. Mit og andre. Mit og andre. Mit og andre. Wow. Jeg er i gang, så er det til videre at promotere Kaiser!